Hallo igen, venner. Nu skal I se. Lige sådan en lille quickie her. Nej, ikke sådan en. Ikke sådan en quickie. Lige sådan en lille hurtig en her. Jeg købte for et stykke tid siden sådan en skumsprøjt, havde jeg sagt, en skumslukker et eller andet sted. Fordi jeg skulle bruge den til noget. Jeg vil ikke lige fortælle jer, hvad det originale, oprindelige, formål var med den endnu. Men det skal nok komme på en anden video. Sagen er den, jeg købte den her CO2-slukker. Sludder. Ikke en CO2-slukker. Pulverslukker. Fordi jeg skulle bruge den til noget. Så det første, jeg gjorde, det var selvfølgelig at tømme den for pulver. Når det var gjort, så skruede jeg den, der sidder sådan en lille sort plastik næbel på blæk. Skal I se. Den der bitte sort djævel der. Den skruer jeg. Blop, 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 blop. Jeg hænger den lige på plads. Zip. Den skruer jeg af. Og så er det så genialt, at i dette er der et kvarttoms gevind. Det kan vi godt lide. Fordi det er der også på sådan en lille luftnippel her. Så luftnippel derpå, blop, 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 skrue i. Fordi så kunne jeg fylde luft i den. Med sådan en, ja, I ved, sådan en dims her. Ikke? Og så derpå, og så kunne jeg fylde luft i den. Så sætter lige den her på igen. Ikke? Og så når jeg trykker, så kommer der luft ud. Det gider vi ikke lige høre på. Jeg tømmer den lige. Sådan. Godt. Så har vi luft på den. Det kan vi godt lide. Så skruer jeg den her af. Og herinde i var der selvfølgelig nok en lille smule pulver, så den blev lige hældt ud og blev vasket godt osv. Det ryger lidt op af den. Herpå, der sad der et rør, som nåede ned i bunden af den her, sådan en lille plastikrør. Det troede jeg ikke, jeg skulle bruge til den oprindelige opgave, så det skruede jeg simpelthen bare af, og så væk med det. Og nu er det så blevet brugt til noget andet, det rør, så jeg kan ikke skrue det i igen, fordi ja. Men hvis nu I vælger at lave det her derhjemme, så gem lige det her rør her, fordi det får I se lige om lidt, hvorfor at I skal gemme det rør. Men da jeg så var cirka her omkring, ikke sandt, så kom jeg til at tænke på, man kan jo lave noget andet, noget, som også er meget sjovt med den her. Vent nu lidt. Ikke nu. Fordi til det oprindelige formål var det her hul for stort. Det skulle være meget mindre, men jeg skulle stadigvæk kunne få luft på den. Så den der nødvendig, jeg skulle være der, så passer det så perfekt, at hullet i den her lille luftnippel her, passer lige præcis til at skære et 8 mm gevind i. Perfekt. Hvad er der på sådan en her? På sådan en her. Det er fra en CO2-svejser. Hvad er der på sådan et? Der er et 8 mm gevind. Bum. Bidt udsel hul. Bum. 1,7 mm. Lige præcis, hvad vi skal bruge. Så kan vi lige skrue den her i. Sådan. Så har vi det lille hul, som vi skulle bruge. Fint. Så var det jo tænkt, som sagt, at man kunne bruge den til noget andet. Og så, især hvis man havde det lange rør. Men, nu skal I bare se, hvad det er. Fint.
Der er en lille smule luft i det. Nå. Vi tager den af igen. Og se, så på nuværende tidspunkt, der er det så, vi gerne vil sætte den her i igen, faktisk. Nu kører jeg kun med, jeg kan ikke engang huske det, 6 eller 7 bar eller sådan noget, tror jeg. Så der er ikke så frygtelig meget luft i den. Men dog er det lidt. Nu er det en millimeter. Giv ind. Og hvis man vil, så kan man lige tage den der, så lige gør sådan der. Men jeg skal da ikke til. Så. Så har vi lige hygget udenfor her. Og det blæser lidt. Så jeg håber, at jeg håber ikke, det går for mig af. Men se, så er vi så langt. Og vi har dut 1 og dut 2 på, og der er luft i. Og så er det, så vil vi gerne fjerne den her. Og så er der vand der i. Og så er det, at røret, det kommer ind. Fordi når jeg så trykker på den her, hvad sker der så? Så kommer der bare luft ud. Det var jo ikke lige det, vi ville, vel? Så vi er nødt til. Ups, altså, det er så ikke ret det, der kommer ind i hånden. Det her skal jeg så lige sige. Sådan der. Vi er simpelthen nødt til at vende den her på hovedet. Men det virker også. Sådan der. Sådan der. Så det virker også. Og så er det, at det er sjovt. Fordi så har vi en rigtig, rigtig kraftig vandpistol. Så kan ungeren bare komme an. Færdig? Rent faktisk, så synes jeg faktisk, at det er sjovere, skønnere at holde den på hovedet. Jeg ved ikke lige hvorfor. Men det er, så kan man lige lave sådan en lille bøjlehåndtag her. Ikke sandt? Der lige sådan i bunden faktisk på, der lige sådan går op og dyk, og så ned igen, dyk. Zyk. Og så kan man holde med den anden hånd her i. Så det ved ikke. Det er sådan, så kan man, ja. Hvis det ene skulle være vandkrig, så tror jeg faktisk godt, at jeg ville have valgt at gøre det sådan her. Så det var lidt helt uheld. Men se, det kan man også bruge sådan en her til. Det var bare det, jeg ville sige, venner. Vi ses næste gang. Så lukker vi lige lidt luft ud. Bum. Og slam. Vi ses næste gang, venner.